Jamen, jeg ser virkelig frem til den tid, der kommer nu. Og jeg er fuldt opladt til gymnasiet nu. Det er som om, at det her år det har bare stimuleret mig i forhold til bare at vil vide noget og komme til at lære noget. Så jeg tror, at det bliver nogle rigtig, rigtig gode år, hvor jeg kommer til at lære en masse. Det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Første halve år var lidt kaotisk. Vi skulle igennem det her grundforløb af den her nye form. Vi skulle igennem noget, der hedder AP, almen sprogforståelse stod det for, og noget NVG. Nå, vi tager lige vores mobilnummerleje her til at lukke af. Okay, jeg starter lige med et nummer. Jeg synes generelt, at lærerne er rigtig gode til at få en til at føle sig velkommen. Jonathan. 50. 50. 91. 91. 51. Igen? Ja, nej, ikke igen. Men Så der er 50 Vi starter lige forfra. 4 cifre. 50. 91 Ja. og 51. Og så kommer den sidste blok. 71. Det behøves ikke, men det kan man også I gymnasiet bliver du nødt til at vise læreren engagement, og at du har lyst til det, læreren nu står og fortæller dig. Halvanden side. Det giver gode point, og man finder hurtigt ud af de der mønstre med lærerne, hvor kan man lige få de ekstra point, og hende og læreren kan godt lide, at man tager notater, og ham her, han elsker sgu, at man rækker hånden op, og så videre, så videre. Dem finder man meget, meget hurtigt ud af. Gennem skuer hurtigt lærernes sådan elsker ikke parameter. For sådan nogen har at være lærer. Jeg ved ikke, jeg tror nemlig også, jeg har fundet lidt op på nogle af dem. Det er sådan noget, vi klargør nu. 7, 8, Bernal! Forstår det! For mig var det altså bare ikke den der eventyrverden, der åbnede sig. Den prøvede jeg sådan at finde ret hurtigt. Og søgte en masse steder hen, elevråd og diverse udvalg osv., hvor jeg ligesom kunne finde noget af det her eventyr, som jeg godt kunne lide. Velkommen til vores andet morgenmøde her i år. Det var fantastisk, men der var gang i så meget. Folk havde idéer til masser af ting på hvert elevrådsmøde. Der var faktisk rigtig, rigtig godt gang i det. Og så blev det faktisk skideskægt at være elevrådsformand. He broke down on the ward and lay down in a pool of urine. And what caused this breakdown? What? Sorry. What caused this breakdown? What caused? What was the reason for this breakdown? Because he was on the edge of... What pushed him to that edge? Oh, yeah. Sorry, I can't answer that. When he worked for CCS. Hvad konsekvenserne var med 4? Ja. Og hvad var konsekvenserne for Italien? Så måtte de sælge sin arbejdskraft til slavekraft til byerne. Og det førte ligesom til politisk uro i Rom, fordi det skete jo. Ja, der sker jo det her. Før det så ejede de deres eget landbrug. Nu gjorde de ejersløb. Så det var godt sådan... Det bliver proletariat. Nu møder jeg bare den der mangel på, det eksotiske mangel på, at vi er lidt forskellige. Det er kraftet med konservativt anlagt. Røv til bænkundervisning, og det er bare, hvad gymnasiet er. Langt hen ad vejen. Kedelig røv til bænkundervisning. Det er sådan en røvkedelig menu. Det er en kedelig restaurant, vi sidder på, os gymnasieelever. Der er verdens kedeligste, grå, udtørrede kiks på den menu. Og det er det eneste, vi kan sidde, og vi sidder og tykker de her kiks, og vores mund tørrer ud af det. It doesn't stand.
På den står den. Gør det ikke på engelsk. Jeg snakker til dig. It's the same thing as we see in the beginning with Brian, who has this. Men trods alle de her kedelige og trivielle timer, så er der altså alle de her fester. Og det er ligesom det, man ser frem til. Hvor man ligesom får et afbræk for alle de her timer. Kommer her som klasselærer og må altså sige til jer, at lektierne skal læses. Og nogen har ikke bøger med, og der er sådan lidt kaos mange gange. Altså, jeg vil da sige, at det er en gratis gave i forhold. Det synes jeg det. Ligesom det er en gratis gave for os at have alle her. Det er jo bare fantastisk. Så det var meget, meget alvorlige snak. Og nu, så skal vi videre til det faglige. Og det er noget, som... Man kan sgu ikke nå at lave alle lektier. Jeg kan ikke i hvert fald. Der er en pige i klassen, der brugte 17 timer på lektier. Jeg bruger 7 timer allerhøjst. Jeg har ingen mulighed for at kunne gøre det overhovedet. Nogle gange kan jeg simpelthen føle, at det er helt langt ude, hvad de kræver ind. Lærerne er iskolde over, for om vi kan nå det. Fordi at de har en lov, som de skal følge. Kan vi så ikke få at vide, hvornår vi skal møde? Står derinde. Det står på fronten. Vi skal møde kl. 8. Og så ikke så tidligt. Du skal være der til hver time. Ja, hvad siger du? Altså, hvis der ikke står nogen angivet fraværstimer, så er det bare en fejl i salgsystemet. Det er bare fordi, de lægger ekstra timer i perioden. Men det giver jo ikke mening, fordi den er på 4,1, den anden er på 13,41 lige pludselig. Hvordan kan den være steget, når jeg har været sådan til? Det er godt, du kunne komme, Jonathan. Vi skal se lidt på de fravær. Det er ikke nogen overraskelse for dig. Nej, det er det vel ikke. Det så som tallene er vokset noget igen. Det var ikke meningen. Hvad ligger der bag? Det er ligesom om, jeg mangler at blive tiltrukket af stedet på en eller anden måde. Ja. Så efter at jeg har stoppet der med elevrådsarbejdet, så kan jeg mærke, at der ikke den der magnet, som der har været for at komme hen, den der iver for at komme hen og opfylde et eller andet behov eller noget, den er ligesom forsvundet på en eller anden måde. Jeg synes meget undervisning et eller andet sted den er rigtig kedelig, og jeg synes, den er gammeldags på rigtig mange måder. Kan du give et eksempel? Jeg ved ikke, jeg synes, det er synd at prøve at lære et sprog på en niveau, hvor det hele det foregår ved tavlen. Det der med, at man ikke... det er ligesom om undervisningen stimulerer ikke en på en eller anden måde. Langt hen ad vejen, så opfører læreren sig sådan, at okay, det er elevernes eget ansvar ligesom at være med her, og vil eleverne ikke det, så er jeg sgu også ligeglad til underviser bare for de 2 første rækker. Mm-hmm. Så det bliver til en dårlig time, altså? Ja, helt klart. Men der er for mange af dem. Hvor mange procent er der af dem? Hvor mange procent er det? Jeg synes, der er 75% af dem. Mm-hmm. Så jeg havde tænkt på, at jamen, kan det være fordi, at det er et dårligt gymnasium? Skal jeg skifte gymnasium? Er det bare det? Du er så glad for at gå i klassen, og har været glad for at gå på skolen og de aktiviteter, så tror jeg også, hold fast i det. Prøv at fokusere på de fag, du er god til, og så i hvert fald få læst det og få ligesom nogle gode oplevelser ved at være omkring dem. Jeg tror også farligt at opgive de andre fag. Man kan også se, at der er noget lidt selektivt over tallene her. Og nogle af fagene skal du til eksamen i her. Den onde cirkel er på vej til at vokse så stor. Og hvis den bliver ved med at vokse, så jamen så du risikerer at blive smidt ud jo. Altså, nu har du fået en advarsel, vi har haft en snak her jo. Så hvis det løber fra dig, så risikerer vi at sige, at du er kommet for lidt, til det kan fortsætte. Så min plan er at søge ind på Dansk Designskole.
Så jeg skal i hvert fald have studentereksamen. Det er så ikke baseret på nogle karakterer, men jeg skal have studentereksamen. Det vil sige, at jeg skal igennem. Så et eller andet sted står der rimelig meget på spil jo. Og jeg synes, det vil være utroligt synd, hvis du holder op. Specielt hvis ikke du har en anden plan. Det andet er jo, at du melder dig ind og kræver lidt mere. Altså overfor nogle læger siger lidt om, hvad du gerne vil have. Og prøve at være med, selvom på nogle punkter er svært. Du er nødt til at gøre noget selv jo. Okay? Det siger vi. Ja. Jamen, jeg skulle igennem, jeg skal igennem. Jeg gider ikke at være der, men jeg må ligesom finde nogle måder at have lyst til at være der på.